Det er rugbrød med makrelgård, så er der en strip remo og en strip mayo, og så er der ristet løg. Altså, det er total yndlingsmad. Jamen, Jonas, han laver aldrig noget. Ej, jeg ved ikke, om jeg aldrig laver mad. Men det gør du da ikke. Du laver aldrig noget, Jonas. Jamen, det ved jeg sådan ikke, om du kan sige. Altså, der er flere stadier i det, jeg laver mad. Nå ja. Mm. Jamen, det er der da. Mm. Altså, der er jo indkøb selv ved råvarerne. Ja. Så er der fremstilling, så er der servering og endelig fortæring. Og der er flere af de læge, hvor jeg ligesom er involveret. Altså. Det er rigtigt, Jonas. Beslutningen om, hvad vi skal have og fortæringen af det, det klarer du fint. Ja, præcis. Altså, sådan det er der. God plads, det er mig, Britt. Ej, Holger, for helvede. Du skal ikke ringe herind, det har jeg sagt, du. Hvad kan du ikke? Jamen, det ved jeg da ikke. Hvad skal jeg gøre, altså? Jamen, så må du opfinde noget, så jeg kan kigge gennem telefonen hjem til dig, ikke? Ja. Jamen, du må lede mellem hønderne, hvad ved jeg, du? Ja, den er god. Hej. Åh, kæft, Holger, altså. Hun har ikke fundet fjernbetjeningen, du. Så er der krisealarm derhjemme, det kan jeg godt sige dig. Ja, det er jo så vores kantine. Ja, det er vi rigtig gode for, Jens. Det er sgu et dejligt sted, synes jeg. Men altså, vi laver også mange andre ting hernede. Arrangementer og sådan noget. Sidste år, der havde vi bingo. Der valgte jeg sgu en helt gris. Så var der også et sted op og sagde, hvad fanden skal jeg bruge den til? Jeg har et dumt svin derhjemme i forvejen. Ja, det grinte de sgu meget af.